fortrøstningsfuld omkring projektet? Helt sikkert. Jeg tror, det bliver fantastisk. Jeg glæder mig til at se ungernes projekter og se, hvad de har fundet ud af. Dejligt. Lad os kigge lidt på det. Ja. Vi har en første gruppe her. Kan I finde ud af det? Ja. Jarl er der meget koncentreret, kan I se. Vi har en lidt kamerasky pige her, som kun lige kigger meget kort op kamera, og så kigger væk. Flot hestehale. Hvad siger Liv? Nej. Nå. Flere kamerasky mennesker. 1-3 minutter, ja. Så har vi en ny gruppe herovre. Med en af mine egne yndlingselever, Cecilia. Er så dygtig. Hvordan går det hos jer? Er I også kamerasky, eller kan I godt lide at være på film? Nej, vi har en, hvordan har det været at have omlagt uge? Det har været anderledes i forhold til det, vi laver normalt, ikke? Ja. Det var til den gode eller til den dårlige side? Til en god side. Til den gode side. Så har vi en intruder herovre. Det er godt med noget variation. Har I store forventninger til, at det bliver godt, det I har lavet? Tror du, I skal op på Brians kontor på onsdag, kan man også sige med andre ord? Det ved jeg ikke helt, men det kan vi sige, når vi er færdige med det hele. Det her, du skal sige, det håber vi. Mangler I nogen i gruppen? Jamen, jeg deler lidt op. Okay. Så har jeg et sidste utroligt dumt spørgsmål, som er lidt pinligt for mig at spørge om. Når I filmede I så på denne halvled? Ja. Er det bedre, er det ikke? Nej, kikset. Nå, Michael, det ved vi næste gang. Vi vender den lige sådan her filmen, ikke? Så får vi et bredere format. Super. Ej, skal vi starte forfra? Nej, fordi så laver vi det bare sådan, som om det er med vilje, vi har lavet det. Så klipper mig ud. Godt. Ja. Så har vi den her gruppe herovre. Så har vi endnu en af mine yndlingselever her. Hvordan går det med jer? Er I gode? Det går godt. Der er også fortrøstningsfuldt. Mangler I ikke Gustav og... Jo, men de overlever sådan en tag til vores hus. Okay. Og de er seriøse nok, eller hvad? Ja. Det er dejligt. Fine. Så det har faktisk været en okay homogen gruppe, eller hvad? Ja, den har været... Fire har i hvert fald været meget gode. Pigerne har været gode, og så det er sådan en diplomatisk måde at sige det på, ikke? Ja, men man skal i hvert fald bede dem om det mange gange, før de gør det så. Okay. Tak. Det er så lidt. Smil lige til kameraet, inden vi går. Hej. Hvad laver I? Vi kan lave film. Vi kan med at lave film. Yes. Er I gode? Ja. Ja, fedt. Har det været sjovt at lave? Ja, meget. Lad os se, hvad så. Det er hemmelige manuskript der. Det er vigtigt, at man siger manuskript, og ikke eft. Der står også P. Men det er rigtig flot, fordi jeg sagde det nemlig så sent som ude på universitetet. Der sagde jeg manuskript foran 100 mennesker, og det var rimelig til grin. Så det ved I nu. Det skal I aldrig sige. Det er godt. Vi glæder os. Tror I selv, I kommer op til Brian på onsdag? Det ved jeg sgu ikke. Det håber vi lidt. Det er dejligt med noget ambition. Det er godt. Jeg vil ikke være med i den film, jeg vil ikke. Jeg er lidt kamera-shy. Hej. Hvad så? Hvordan er tilslutningen herinde? Er der brug for hjælp til statistikken? Jeg har et par stykker, der kommer ind på en spørgeskema om det. Rasmus, han virker lidt udbrændt, hvis du spørger mig. Hvad siger du? Det er jeg glad for at høre. Hvis du har sagt meget, så... Jeg har jo heller ikke været på wellness-ophold, og hvad er det, så jeg til? Nej, man skal jo bare vælge. Er I vilde med at komme på kamera her? Går det godt hos jer? Det går fint. Har I lavet god budget? Jeg skal starte forfra. Hvorfor? Vent der. Glem det. Jamen, jeg kan ikke huske, at jeg fik papiret i Isabella. Okay. Jeg vil faktisk gerne lige notere, at vi har en kvik-elev her. Du var rigtig god i går, lød jeg mærke til. Sådan en, man godt kunne bruge i sin plads. Dejligt. Ikke at du ikke også er kvik. Øj! Så går det her, Morten. Og så ham eleven, jeg ikke vil have i mit glas. Er I gode? Det er vigtigt. Se, hvor mange millioner har I sat af til budget? 10. Vi tager lige en lille point of view her, ud over de flittige elever. Hanna, er det muligt, du lige vil vinke til kameraet? Er I gode? Jamen tak. Kasper, han tager ansvar i dag, kan jeg se. Det er vigtigt. Du tager ansvar i dag. Ja. Fordi
flittig elev. Ja. Lad os se, hvad han er inde på her. Ja, inde på. Er det relevant? Ja. Tråbrædder, det er faktisk relevant. Kasper, han er overrasket positivt igen. Kan I vise med sådan et kropsudtryk, hvad I synes om den omlagte uge? Kan I vise det? Er det sådan her? Eller er det sådan her? Altså, det er ikke sådan her, men det er heller ikke sådan her. Så det er midt imellem? Ja. Det tager vi til os. Så har vi 2 virkelig ambitiøse drenge hernede. Simpson og han der. Ja. Hvad sidder I og laver? Spørgeskema. Spørgeskema. Fedt. Har I fundet nogle gode spørgsmål? Hvad spørger I om? Det er til vores udeareal, hvor man kan sidde og lave lektier. Hvad er det bedste spørgsmål? Vi har ikke så mange, men det er om de vil sidde på stole eller bænke. Okay. Det er jo også vigtigt at få afklaret, kan man Ja. sige. Det er også lidt old school. I går helt tilbage til analogt spørgeskema med håndskrift. Er der nogle tanker bag det? Vi skriver det over på en computer bagefter. Okay. Men ikke noget med at sende det ud på en sms eller intra eller sådan noget? Jeg tror, vi deler det ud til. Vi deler bare. Okay. Hvad synes I om den omlagte uge? Det var meget fedt. Det har været meget fedt. Det er meget sjovt at være. Hvad har været det fedeste? Det er nok at være de andre klasser. Ja, blandt Og være de andre klasser og blande dem. Arbejde på tværs i nogle andre grupper med nogle andre mennesker? Ja. Dejligt. Smukt. Jamen, det er dejligt at se. I knokler løs. Se senere. Vi har også nogle udenfor. Rebecca, er det en god film, I har lavet? Hvad? Er det en god film, I har lavet? Det er ved at finde ud af, jeg var der ikke i går. Hvorfor var du der ikke i går? Jeg er inde og tage panoramafoto. Panoramafotos, hvorfor? Hvad? Var du inde og tage panoramafotos? Jamen, jeg skulle tage en panoramafoto, så skulle min far hele tiden. Okay. Og du har fået sat håret i dag, Omar? Nyt hår? Det er, Nej, det er gammelt hår. Er det gammelt hår? Nå. det er flot til dig, Omar, det vil jeg sige. Ja. Du burde ikke kunne gå i fred, hvis du kan det. Hvis du kan gå i fred, så er det i hvert fald ikke din egen skyld. Jeg kan ikke det. Så. Hvad synes du om den omlagte uge, Omar? Der er gået godt. Det er gået godt. Har det været en god gruppe? Ja. Har der været nogle spændende ting her, eller? Hvad har været det sjoveste? Det var nok filmen. Sådan. Det kan vi godt lide at høre, ikke Michael? Sådan. Ja. Emma. Hej, svenske Emma. Er der nogen af jer, der har været så heldige at være i gruppen med min yndlings Emma? Ja. Hvem har været det? Er hun ikke bare suveræn? Ikke mig. Hun er rigtig god. Ej, det er rigtig nok. Har hun snakket om One Direction på noget tidspunkt? Eller er det sådan, det har hun ikke gjort? Har hun det? Vi har hørt lidt om. Nå. Men det har ikke været sådan, at det har ødelagt processen eller noget? Det var godt. Emma, jeg skylder dig også en t-shirt forresten. Den tager jeg med på mandag. Det er godt. Yes. Så tager jeg den ikke over. Hej Mikkel. Lige halløj. Hvad laver I? Prøv at det her fast igen. Jeg troede, vi var med i en action movie med nogle pistoler og noget, men det er lige pistoler. Synes I er dygtige. Hvordan har du det med at være på kamera? Er du vild med det? Jeg elsker det. Du gør det godt på film, vil jeg sige. Men tak. Yes. Der var Asger lige. Hej Asger. Hvad skal du lige med det her? Hvad laver I? Jeg er i gang med renovering. Det er jo Det er rampen. Det er med fedt lavet, det der. Den er godt nok flot. Det er faktisk ret kreativt lavet. Den burde stå godt i den samlede konkurrence. Nå. Men det kræver selvfølgelig, at de har lavet en god film også. Der er vi også. Har I lavet en god film Så også? tager jeg på og jeg op til Brian onsdag, eller hvad? Ja, måske. Måske. Men det er ikke det, vi regner med. Det er beskedenhed, falsk beskedenhed. Så får jeg lige taget... Så har vi Sarah. Hej Sarah. Synes du, det er gået godt her? Yeah, very nice. Det er vigtigt. We're making a total transformation on the area because we're getting all the paint off it. Nice. Very nice. And we haven't told Pernille yet, so she's going to get a shot.
You need to film the one that's clean. Beautiful, clean, and the one that's not clean. Oh my god. Kan du sgu da godt? Yeah. Definitely. Thank you. Se vores biograf, Martin. Det er Lukas, der går ind og træder Er karakter det igen. en udendørs biograf? Ja, så lækkert. Indendørs? Det er et ambitiøst projekt. Ja, vi burde lave Det er et super ambitiøst projekt her. Jeg troede, det var sådan en drive-in. Nå, jeg synes, det er flot. Ja, det bliver også Jeg synes, det er rigtig flot. Hvor skal ligge det her hen? Vi skal også lige nå at have den her over også. Hvad laver I her? Mille, har hun sovet på noget tidspunkt? Prøv I lige at jeres, se forbindelse med jeres- de to piger der. De er simpelthen så rene. Kan du ikke se det? Mille, hun De har falder i søvn i været, mine timer, vidste du godt det? I klorvand i går. Er det ikke rigtigt, Mille? Du har sovet i mine timer flere gange. Kom så, Victoria. Nå. Udtal. Jo. Vi skal lige, prøv lige at komme over til din gruppe her, og så prøv lige at vende jer om en gang. Madsen. Det var sjovt, men for lidt tid til. Ja, så lidt for lidt tid. For lidt tid. Okay. Så hvad har været mest spændende? Jeg laver video. Jeg laver produkt. At lave video? Okay. Dejligt. Hvordan er det med at samarbejde med de andre klasser? Det er gået meget godt. Ja, det var fint. Så er det okay? Ja, jeg gik igen. Super duper. Tak. Og vi er på vej ind i sløjt nu. Jeg skal lige se, hvad de laver herinde. Der er simpelthen Sebastian. Hvad laver du? Det var lidt forkert. Du skal ikke vende kameraet forkert. Man er virkelig opsøgt, når det også står på film. Det var kun lige fordi, jeg ville have et lydbillede af Sebastian. Det skal man ikke. Nej, godt. Sebastian, hvordan har det været at være herovre i sløjt? Det var sådan noget. Det var fint. Skal du have hoved af, eller? Det er hovedet med, eller? Hvad er det her for noget? Okay, super. Ole, hvordan har det været at have elever herovre? Det har faktisk været fantastisk. Vi har haft nogle glade og arbejdsomme elever. Og der er nogle af dem, der har sagt, at de savnede sløjt helt vildt meget. Bare de kom ind her og mærkede duften i sløjtlokalet. Så det har været en god oplevelse. Jeg synes, det er gået til det med god indgang til tingene. Det er rigtig godt. Nok noget på, og jeg kan også sige, at vi har lært at bruge værktøjerne, men det er blevet lidt bedre i dag, synes jeg. Ja. Så det er da godt. Så en lille tømmer, Sebastian, kunne da godt komme ud af dig? Det ved jeg ikke. Der er i hvert fald masser af idéer, Sebastian er kommet med, så det har været rigtig godt. Ja, okay. Vil man ikke typisk vælge en anden slags sav i det der? Sikkert nok, det ved jeg ikke. Med klinge? Du skal ikke selvfølgelig kloge mig. Hvad nu? Hvad er grunden til din iPad? Det kommer det. Har du taget den? Nej. Nå. Det tror jeg, vi har. It's a wrap.